Nej, nå, nu vil den gerne. Så nu, okay. Ud. Hvad gør den nu? Nu skal den lukke igen. Hvorfor skal den nu lukke? Okay, friend request. Der. Pending, turn enable. Ja, det er jo det. Hvad hedder det? Så derude i venstre side, du er i hovedmenu nu, ikke? Hvor du kan se din soldat, så kan du vælge der factions. Så kan du vælge Germany. Det har jeg været. Okay. Og så har du en figur der, du har lavet, ikke? Eller hvad? Ja. Okay. Lad mig lige prøve at se her, så. Hvorfor kan jeg ikke squat? Okay, her. Invite friend to join squat. You have not yet added any friends. Og så trykker jeg på dig, så står der, he's already a friend. Ej, hvad? Det er sådan noget lort, mand. Du har, hvad hedder det? Ja, du er her meget, min ven. Det er hvad, du skal søge mig som ven også. Hvordan var det? Man skal sådan en double friend. Ja. Der er allerede et flueben, jeg kan ikke gøre noget. Nå, okay. You have not yet added any friends. Hvorfor skal jeg snakke den om? Tror du, man skal lukke det ned, og så åbne det igen? Ja, prøv. Okay, du prøver. Ja. Fantastisk. Det er også bare noget, der skulle være det mest simpleste i hele verden, det er bare at join hinanden, men det her, det er bare svært i det her, så det er gratis og dejligt spil. Det er sådan et rigtig lækkert spil. Ja. Så du drikker kaffe? Oh yeah. Oh yeah. Og nu logger vi ind her, og vi optager. Så alt det, du siger, det bliver lagt på YouTube lige nu, så... Copyrighted, dude. Copyrighted. Så! Det er ikke nogen. Så, nu! Kom dit navn frem der. Gjorde det? Ja, hvad står der så her? Your friend cannot join your squad because they are currently in battle. Du går ind i en battle igen, eller hvad? Ej, jeg er jo ikke i battle mere. Jeg smuttede for den battle. Kan du ikke... Hvor? Squad is in battle. Jeg er jo ikke in battle, jo. Jeg forlod jo det hele. Så prøv du at lukke spillet ned også og åbne det igen. Det har jeg lige gjort. Har du? Ja. Du er ikke på vej. Du er ikke kommet til at trykke på combat dernede i hjørnet. Nej. Nå, nu står der squad is in battle. Nu tror jeg ikke, jeg kan launch mere. Hvis det var det betød. Okay, prøv at se, om du kan gøre det igen. Ja. Your friend cannot join your squad because they are already in a different squad. You are in a different squad. Prøv at gå under squad dernede, så. Det står der ikke, du kan. Kan du så... Deep squad. Okay, så prøv igen. Yeah! Skete der noget der? Soldier, det er mig, der rekrutterer dig. Ja. Er du inde nu? Ja. Uha. Kan du se herude, åbne en chat der? Ja. Ja, der er en chat her. The squad has been disbanded by the squad leader. Hvorfor? Ja, det ved jeg ikke. Jeg prøver lige igen. Recon squad. Der er du jo. Private message. Lol. Jeg kan ikke se, hvad du skriver. Kan du ikke se, skriver? Ja, der kom der noget her. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Nå. Okay, jeg er her klar. Jamen, er du med nu?
Det tror jeg. Nej, nu recruiter den igen. Hvorfor smider den ind ud? Hvor mange har du i dit squad? Kan der ikke kun være tre eller sådan noget? Jeg har kun, det er kun også to, mand. Hmm. Rating for response. Prøv lige at acceptere den. Det har de gjort. Nå. Your invitation was declined. You motherfucker. Så! Nå, der kom det her. Recruit nå, soldier. Nå, jeg invited dig. Ja. Men er det fordi, man skal være tre, eller hvad? Hvad siger den herude? Your invitation was declined. Det er et god video. Det bliver en mega god video, det her, Glenn. Ja, gør det ikke det? Jo. Så nu har jeg købt sådan her. På lidt. Sådan der, nu... okay, prøv at acceptere den her. Okay, jeg accepterer. Så! Nu kører det. Nej. Kan jeg ikke være ham her? Jo, det her det er dig eller hvad? Bastian Faust, hedder du det? Ja, åbenbart. Jeg kan ikke have mit navn. skal jeg give dig et andet navn? Jamen, jeg hedder faktisk noget andet her på min egen profil. Bøs. Men det bliver ved med, at vi kalder mig det der. Og det koster penge at rename dig. Nå. Skal jeg gøre det her? Meget så. Hvad vil du gerne hedde? Du vil gerne hedde Bø... eller... Baus. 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 Jeg hedder Baus. Baus. Sådan der. Det bare kalde mig Baus. Så hedder du B-A-U-W-Z. Baus. Baus. Med Z? Ja, ja. Kan du se det? Nej, jeg kan ikke se det. Jeg kan godt se mit eget navn. Det, jeg har givet mig selv, det er det eneste, jeg kan se. Okay, så nu prøver vi at trykke combat her. Okay. Det er lækkert, det her menu her. Nu var det helt amok. Ja. Nu bliver jeg taget ready. Ja, det er jo det. Okay. 6. 5. Uha, kan du mærke det? Jamen, jeg kan ikke se nedtællingen. Så nu er nedtællingen. Nu sker der noget. Sådan der. Ja. Og hvad skal vi? Captain Hood? Okay. Game will start to load. Det starter først med at load om 20 Det er fedt nok. Så får man ikke nogen falske forventninger. Nej. Falske forhåbninger. Så det kommer så om 6 sekunder kommer det til at tage lang tid. Ja, så skal den fandme load i mega lang tid. Ja. Game loading. Så vi laver rigtig commando-style her. Okay. Hvad vil det sige? Jeg ved ikke. Bare hoppe ind og ud, ikke? Vi gør det bare. Jamen. Og nu loader den igen. Ja. Det kan du fandme tro, den gør. Hvem er sammen med Osklund? En, der hedder Nail. Vil du nail ham? Det siger de bare. Og ja. The battle starts in... Ja. Alle undtagen dig har bare latterlig penge. Ej, der er nogle enkelte. At hvad? Prøv lige at tjekke penge på folk. Åh ja. Og jeg er ikke engang den højeste. Så det bliver bare sådan noget lag noget. Sorry lag, sorry lag. Åh, oh, you only got me because of lag. Ja, præcis. Det skal jeg bare skrive hele tiden. Lord lag. Lord lag. Lige præcis. Så, er du klar? Jeg er sniper, mand. Så du rykker ind, og så står jeg bagerst, og så dækker dig. Og så dør jeg. Okay, det er fint. Jeg deployer der ved den første der option. Deployer en foot. Uha. Hvor er du henne, mand? Ja. Men jeg forstår ikke det her. Er det ikke first person? Jo. Deploy zone. Hvorfor kan jeg ikke deploy? Ah. Og jeg skulle da ikke med sniper, mand. Hvor er du hen? Ja, der er du! Hvor blev du af? Bær. Hvor tryk F, mand. Jeg er fløjterne.
Kom, vi skal have det her, mand. Du kan se, din stag, man er nede i venstre hjørne der. Du bliver mega træt, hvis det er, at... Kom, vi går med kystkraven her. Her, tag liv her. Du er sikkert lav på liv. Tag det liv der. Er det ikke E, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Jeg har ikke lavet liv. Nej, jeg kunne bare forestille mig, at du allerede var skudt efter. Der er nogen, der skyder herinde, man. Oh, fuck, man. What the fuck? Jeg skal ikke væk, man. What the fuck? Er der ikke en ting, der er inde til højre, man? Jo. Yo, what the fuck, man? Kan vi have voice chat på inde i spillet? Vi skal fandme snakke med dem. Det ved jeg ikke. Oh shit, man. Du skyder mig jo. Der er en her. Og der er en der til venstre for os. Der er til venstre. Oh shit, jeg ramte, mand. Hvad er du? Nej, jeg ramte. Det var ramt, mand. Jeg ved ikke, hvor de er henne, mand. Jeg ved sgu heller ikke, mand. Jeg tror, der er en her. Au. Au, jeg har virkelig lavet... Jeg skal ud og heal, mand. Oh, jeg fik en, men jeg døde også selv. Hæl mig, red mig, mand. Jeg kan slet ikke se noget, mand. Sådan der. Hvor fanden er du henne? Du er derovre. Jeg er her. Hvorfor hedder du Bavs, mand? Hvorfor hedder du... Ej, der døde jeg. Fik du en derinde, eller hvad? Hvad siger du? Fik du dræbt en? Nej. Okay, jeg venter lige på dig. Du kommer her. Jeg kommer løbende her. Oh shit, what the fuck, man? Oh, what? Det skete også for mig. What the fuck, man? Du er lort. Hvor? Okay, der er en bil her. Så han bare sniper. Hop ind i bilen. Jeg hopper ud. Jeg tager med dig. Okay, du bestemmer den her gang. Så jeg er lige bag dig. Løb zigzag. Ned i skyttegraven. Jeg er lige bag dig. Der er en ude i højre side, der skyder med efter os. Okay, hop over. Løb ind. Jeg løber med, du. Så vi går højere på anden sal her. Er du med? Kom, jeg fløjter her. Ej. Jeg ramte ham kun én gang. Ja, jeg fik ham for dig. Sådan. Og jeg er specialist nu, siger jeg. Oha. Jeg tror på. Ej, der døde jeg, mand. Ligesom en lille hund. Man kan starte der. Det var fint nok at komme ind der. De kommer ud i døren og så lige ned under der, hvor du kom ind. Ja. Så jeg kommer ind til dig nu her. Ej.
Hvor døde du fra? Jeg døde helt om på den anden side af huset. Åh. Sucks, det jeg skulle have noget action. Hold med så, man. Der holder en... Du kan også cykle på cykel. Cykle på cykel. Nej, er det rigtigt? Ja. Jeg fik én XP ved at nakke, eller hjælp med at nakke ham der. Én XP. Jeg fik også bare ramme en. Ej, det er skidt. Suck it! Åh, oh, shit, men så ligger de bare derinde i kasserne der. Jeg døde til en granat, mand. Ah. Neutralized. Jeg starter der ved den der... i skyttegraven der. Nå, lag! Ah, jeg fik en, mand. Sådan. Ej, jeg kan ikke ramme noget som helst, mand. Der kommer han her udefra. Det kan han sgu. Jeg løber bare rundt midt i det hele derinde, den der bygning der. Ej, hvad sker der? Døde du igen, mand? Ja, jeg bliver ved med at dø. Ja, vi fik den. Good job, mand. Ja, mand. Nej. Fuck. Au, for fanden da også, mand. Hallo, jeg cykler. Prøv at fløjte, jeg fløjte, mens du cykler. Kan du det? Det var svært at komme rundt omkring skyttegraven. Jeg droppede det igen. Nej, jeg fik ham. Har han været nakket mig, eller hvad? Nej. Det er mega action-packed, mand. Det er totalt vildt. Der er bare gang i den. Kunne du ham med soldaten, du styrer? Kunne du ham? Ja, selvfølgelig. Ja. Han synes godt. Ja, præcis. Au. Der er ikke noget. Der er ikke noget heroppe. Der står en cykel nede i skyttegraven. Det er min nu. Ej, det lader lige det her. Hvorfor kan man gå på cykel? Det er rent GTA, det her. Men vil du godt synes, det var latterligt, hvis du ikke kunne køre på cykel? Jo, det er faktisk rigtigt. Ja. Så vil jeg sige, hold kæft noget lort. Ej, jeg prøver at lave en trepunktsvending. Det er lidt svært. Du vil lige parkere den ordentligt, inden du kommer videre. Det er skyttegraven. Nu går det helt amok med det. Der er først kommet kørt. Ja, det er det. Åh, han dropper det. Au. Jeg prøver at se. Tak for det. Vi skal rende sammen igen. Jeg kommer hen til dig, når jeg spawner her.
Commando style, ikke? Altså uden underbukser. Hvor er det, vi skal hen nu? Ej. Er det jeg samme bygning, eller er det om bagved? Det var sådan, den har rykket 2 centimeter, den der, det der, vi lige har captured. Vores er da rimelig god. Ja, den der, vi skal capture nu. Nå, det er bare det samme sted. Det tror jeg, det er. Jeg tror kun, der er et sted. Er det ikke bare selve bygningen? Ja, jo. Det er samme sted igen, ja. Der render nu rundt herinde i hvert fald. Og vi er 6 ud af... Og vi har okay mange herinde. Der er stadigvæk... Åh, jeg er tactical nu, siger den til mig. Okay. Der er 3 herinde i bygningen endnu, kan jeg se op på der øverst. Okay. Men vi har fået den igen. Okay. Nå. Raid Batman, 5 stjerner max. Sådan. Hvad sker der? Det var da okay. Det var en god start. Åh, jeg fik veteranbonus. Hvad sker der for det? Jeg fik også alt muligt lækkert, og som jeg ikke lige sidst startede, så blev det bare med sådan lidt. Okay. First blood. Ja, præcis. Nå, men starter du bare en til, eller hvad? Det kan du lige tro, jeg gør. Det er en lille bøsse, mand. En lille bøsse. Jeg skal altså lige finde nogle cigaretter. Hvem er ham med Bavs her? Kan jeg slette ham igen, eller hvad? Jamen, han er her. Ham skal du ikke spille med. Han er sygt dårlig. Hvad vil jeg tage ham, mand? Han er kun til besvær. Ja. Og beskriv en god bytur. Det er længe siden. Pils. Ja. Yeah. Aha, pils. Har du snart startet en, der ikke er tryk? Ja, 2 sekunder. Det var fordi, at han er underlig, ham og jeg styrer her. Hvorfor er jeg Bavs? Er du Bavs nu? Hvorfor er jeg Bavs? Det ved jeg ikke. Hvorfor kan jeg ikke være ham den anden? Hov. Er du røget ud? Ja. Hvad fanden er det her? Okay, jeg prøver lige at invitere dig igen her. Okay. Sådan der. Kan du komme ind? Ja, er jeg igen? Waiting for response. Prøv at invitere mig igen. Det er bare vildt besværligt, det her. Okay, nu er jeg vist med. Okay, combat. Nej, det er du sgu ikke. Det er fordi, at... Kan jeg ikke bare være min sniper her? Det kan være for lav level. Ja, det kan være. Nå, så prøver vi at tage Bavs her igen. Okay. Og så inviterer vi lige dig her. Boom. Except. Ja, så kom du med. Ja. Så du må ikke være bedre end mig. Nå, åbenbart ikke. Jeg må ikke tage min sniper der. Det er ren kommunisme. Ja, det er ren lort. Okay, så starter vi igen. Jeg er ready. Jeg skal lige se, om jeg kan finde nogle cigaretter.
Hallo, jeg er klar. Hallo? Hallo? Der er så en bil, vi kan starte i. Du er langt væk, mand. Er du med? Oh, ej, jeg er død. Jeg fik ikke lov til at hoppe ud af bilen. Nå, god start. Rigtig god start. Holy shit, man! Jeg tager cyklen, du. Kør nu, din fucking idiot! Ah, så kører han direkte ind i et træ og hopper ud. Okay, den er lidt større, den her map her. Men det skal jeg ikke blande mig i. Ja, det skal du i hvert fald ikke blande dig i. Det bestemmer du ikke. Nej. Okay, jeg er flanker. Du har min ryg. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Der. Jeg kan ikke ramme, mand. Jeg rammer altså en motherfucker. Oh shit! Sniper i skoven. Ej. Hvad er han? Hvor er han hen? Jeg fik ham, mand. Jeg fik ham. Da han kom bag bare. Det er fair nok. Vi har ikke engang en granater eller noget. Holy shit, man. Kom lige og hæl mig. Jeg har ikke så meget liv. Ja, hvordan skal jeg gøre det? Bare gør det, man. Bare gør det. Der ligger en motion her, den tager jeg. Jeg er inde i den der lade der. Du kommer, en, man. Du kommer der. Hunter's Lodge. Hvorfor fanden er du ikke dernede? Hvor skulle jeg være? Vi har lige mistet Hunter's Lodge. Jamen jeg ved mit lodge. Jeg ved bare ikke, om det er rigtigt. Ej, jeg døde som en lille hund! Okay, jeg starter ved dig. Jeg står bare lige og hænger ud op i en hytte. Ja, jeg kan sgu ikke starte ved dig, mand. Jeg skal starte helt nede. Han har en perfekt fløjt. Åh, du er lige nok en tank. Hvad skal du på det? Og skal jeg lige vente på dig hernede, så? Jeg vil på mig. Jeg kommer nu. Ja. Du kan komme bagpå her. Jeg henter dig. Kan jeg hoppe bagpå? Det mener du ikke. Oh shit, hvad laver jeg? Du ruller mig. Kan du komme bagpå? Det tror jeg ikke, jeg kan. Jeg kan tage cyklen så med. Hvad sker der der, Glenn? Kom, vi går fandme i krig, mand. Fucking skyde nogle amerikanere. Og vi tager lige skoven ind her. Det er offroad, det her. Yeah. Burde være BMX cykler. Ej, jeg tabte fart. Hvis du har det shift nede, så cykler du også hurtigere. Nej, gør man det? Ja. Åh, ja, mand. Total stealth. Åh, det røg jeg ind i træk. Total stealth, mand. Kom, vi går over til at tage 0-1 herovre. Hvor fanden er det 0-1? Nå, ja, vi tager 0-1 herovre. Vi er mega langt bagud. Det ved du godt, ikke? Jo, vi flanker af helvede sted, mand.
Nej, vi sniger bare. Ja, men det er totalt stealth mission. På cykler. Okay, nå, jeg begynder at forstå nu, hvor de der ting er henne, man skal tage. Ja. Okay, vi kommer herovre fra. Okay. Var det fløjt her ude i skoven? Mega stealth? Ja, yeah, mega stealth. Er du bag mig? Ja. What the fuck? Hvad er det, der skyder? Er det på os? Det er sgu ikke. Jeg tager der også to, der er her. Du kan ja. Se der øverst, vi er i gang med at capture den. Og så hvis der kommer et tal ind, så det betyder, at der kommer fjender, eller et rødt tal. Okay. Det er, hvor mange fjender der er. Åh, oh, nej. Der kommer en tank derovre. Ja, det kan se, der er en kampform lige på siden her også. Åh, oh, han kommer igen. Han er lige bag til at lock der. Ja. Ja, så er han godt. Ej, han fik mig den. Fuck! Ej, der fik vi den næsten. Ja. Hvad sker der for det? Lidt på mig, mand. Skaff en cykel til os. Har du prøvet på cyklen? Har ingen cykel, mand? Ej, vi tager bilen. Okay, øv. Du kan bare se, hvor godt jeg kører, ja. Ja. Og så er der bare jord ind i det hele, mand. Ja, det er virkelig et bedre bil, det er. Men laver vores hold, vores hold laver ikke en skid. Hold shift ned, så kører du hurtigere. Det gør man altså ikke. Nå, okay. Tag nu lidt om. Tag den kæmpe. What the fuck? Ud. Der er kæmpe oh. Oh shit. Du var lige ved siden af dig, mand. Åh, oh, læg dig ned. Døde du? Ej, der døde du. Okay, jeg løber. Jeg så løber. Ligesom en ninja. Så er jeg en cykel. Jeg kommer op til dig og redder dig på cyklen. Jeg gør det. Vi skal væk. Der ligger mega mange... Sniper over det hele. Der er du den, Glenn. Der er du den. Ja, indtil videre. Au. Jeg kommer. Oh yeah. Ej, fuck, man. Jeg blev nakket af en granat. Ej. Kør tilbage og hent mig på cykel. Det skal du bare se, om jeg ikke kan tage den. Jeg synes, der er en cykel her til mig også. Ej. Ej, den får kun 2 stjerner af mig. Den får 0 stjerner. Ja. Lol lag. Du kører bare en til, du. Ja, jeg er her klar. Ja. Lad os bare komme i gang hurtigt igen. Ja. Jeg pisser lige. Ja.
What the fuck? Ja, undskyld. Ja, ja, sig undskyld til mig. Jeg har sagt det. Nå ja, jeg glemte det. Er der cykler? Der er en bil her. Kom med, mand. Så så du bare bagpå der. Kan se, at vi bare bliver plukket, inden vi kommer ind. Udøde. Nej, det er med nogle farver i den her bane. Ja. Okay. Øj, ud, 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 det finder der. Wow, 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 wow. Jeg kunne da ikke se ham, mand. Ja, jeg fik ham, mand. Sådan. Jeg er sådan en bøs. Bøs. Okay, kom ind og red mig. Tag en cykel og kom ind og red mig. Jamen, jeg ved ikke, hvor der er en cykel. Jeg prøver at finde en. Jeg kommer. Og jeg kører ind i træ. Det er sådan en skid. Ja, det er det nye Battlefield, er det ikke det? Jeg har, det er mange år siden, jeg har spillet Battlefield. Det fedeste ved det spil, det er, at man kan køre på cykel. Sådan er det bare. Ja, ja. Det tager også. Det tager jo kejler jo. Ja. Kommer du herop, så kan vi følges alle. Jamen, jeg er på vej op til dig, du. Godt at høre, mand. Godt at høre. Så kom. Jeg tager lige våben her. Din Uber has arrived. Oh! Nice. Jeg vil sidde bagpå, mand. Ses. Og der kom det ikke. Jeg kom ind ved ja, på siden af dig. Hvor fanden har du en bukser på, mand? Det er for varmt.
Hallo mand, vi vinder mega meget. Jeg kan køre op til den der, ja. Ja, det tænkte jeg. Det er den sidste tagende. Den sidste plade. Ja, bare tag hovedet. Hvor er de henne? Og der er en lige her. Jeg har hovedet. Uff. Ja, mand, jeg fik en svin. Sådan. Fucking svin. Så var død. Okay, jeg er oppe i huset. Ja, du er der. Ja, der er kampvogn! Kampvogn! What? Bare løser det totalt ind i det, man. Fuck, man! Kampvogn! Og jeg fik en mere. Au, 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 som en hund. Ej. Ja. Ikke godt, ikke godt. Det er godt, hvor du hen, du er der. Kan jeg ikke spawne med dig? Nej, det kan jeg sgu ikke. Nå, så den er bare noget at køre med. Ah, det er ikke takket være mig, vi vinder i hvert fald. Oh, det tror jeg, det er. Det tror du, det er. Ja, jeg takker dig lige om lidt. Jeg troede, jeg renamede dig, så hedder jeg bare selv Bowls nu. Det er fucking dumt. Jeg kunne heller ikke forstå, hvordan du kunne rename mig. Jeg troede bare, det var mig, der var squad leader. Dig vil jeg kalde for Bowls. Så præcis. Hvem er mig, der bestemmer, mand? Jeg hedder altså Lars. Nej, nej. Du hedder Bowls nu. Du er bare ærlig. Ja. Okay, jeg er heroppe ved dig. Ja, vi er oppe på nulleren. Ja, det er gitteren, der er det. Ej. Ej, jeg blev skudt. Nå, vi vinder nu. Det var motion. Nå. Ja, max. Sådan. Skal jeg max? Max, fordi vi vandt. Ja. Og jeg har fået squad upgrade points eller sådan noget. Og hvad? Ja. Kan jeg så, kan vi købe noget noget sjovt eller hvad? Det ved jeg ikke. Prøv. Okay, hvordan? Bare købe en ny outfit. Det er bare det eneste, jeg vil have. Men det er sjovt, at vi har fået en granat her. Det lyder godt. Ja. Jamen, kan du ikke selv købe det også? Jo. Jeg har ikke nok. Nej, jeg skal også have et eller andet ribbon, for jeg kan gøre det. Hvad kan jeg købe så? Jeg tror, jeg skal... Det er Bob Ribbon. Når jeg skal have det der ribbon derovre. Åh, hvad lavet. Så man skal unlock en level eller et eller andet? Ja. Jamen, så går vi bare i combat igen og tjener lidt flere her, ikke? Ja, præcis. Ja. Så om et par timer, ikke, så er vi klar. Ja. Så kører vi sådan et nyt outfit. Ja, det er sådan et nyt outfit bare. Er der Q? Ja, der er noget Q, der er. Sådan. Ja, det er lækkert, man. Der er masser af ventetid.
Vi har, hvad hedder det, Monkey Killer med i vores squad. Ja, det kan det kun gå godt, jo. Ja. Vi skal få ham til at skrive LOL lag også. Ja. Oh, her skal vi lige vente en minut her også. Det er bare fedt. Ej, det er bare så awesome. Er det en laptop, du spiller på? Ja. Er den, kan den, kører den fint nok i spillet? Ja, jeg har også virkelig lave graphic settings, tror jeg. Ja, okay. Det er lidt grynet. Nej, det er heller ikke så flot i forvejen spillet, så... Nå, okay. Du var, jeg skulle prøve at sætte det op og se, hvad der sker. Må ikke. Du har ikke sådan en FPS-tæller på. Nej. Picking up gevær Ja, for gevær. drive en 40. Drive 40, Ja. ja. Ah. Du med her, Glenn? Hvor er du henne? Hvor er du henne? Ah, ja, der er Mig, der dør turreten. Fuck, man, han kørte bare, det er sygt, ja. Og der Nej, er han han kørte kom ind i igen. væg. Hvad med? Hvad laver han, man? Den fucking Det er mand. ikke så god idé. Ah. Og du sidder bare og styrer den med kanonen der. Okay, klar, vi skal ikke køre ind der. Jeg hopper ud, jeg hopper ud. Oh, ja, mega action. Jeg hopper over her. Og det er den her bane, der er fra starten af. Jeg går ovenpå, jeg går ovenpå. Jeg fik ikke en XP for at bruge den. Jeg fik to. Ej, mand. Fuck, der er mange af derinde i det hus, der er der. Lager bygning. Du er allerede på vej derinde. Ej, hey, hvorfor? Ej, okay. Der er vildt mange derinde. Ja, helt vildt. Jeg anbefaler at gå ovenpå. Okay. Au. Jeg var skudt med det samme, jeg kan kigge. Okay. Hvor fanden står han henne? Jeg døde også med det samme der. Pas på med at løbe ind der fra forsiden af. Der står en og bare sniper hen mod vores spawn sted. Og brems, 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 brems! Brems! Er det dig, der fløjter? Ja, mand! Ja, det er fint. Ja, kør, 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 kør! Og ham den, han bremser også. Åh, kør, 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 kør! Det er action mode, det her. Det ja. Gør mig en Rambo. Jeg hopper ud! Tag højre op, højre op. Yes, jeg fik ham. Yes, kill assist. That makes pain. Ja. Der er ingen cykler i den her bane. Dårlig bane. Er der ikke? Nej, jeg tror det ikke. Hvad siger du, der ikke er? Nej. Det er godt nok stadig, jeg står her. Jeg har ikke set noget som helst. Au, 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 han rammer bedre end jeg gør. Jeg døde han. Jeg står stadig ikke det samme sted der, hvor du døde sidst. Okay. Jeg kommer helt med mange løbende ind der ved bagindgang.
ikke se dem, når de er så langt væk. Hvor sindssygt, vi taber, mand. I hvert fald har vi dræbt nogen bare. Jeg tør ikke at gå ind, jeg dør bare med det samme, hvis jeg kommer ind. Ja, ja. Døde du? Nu kan jeg se lidt mere. Nu er jeg sat på sådan noget. Ja, det er god idé. Men hvad var den nede på før? Åh, oh, shit. Ej, der døde jeg. Du skal ikke have løbet frem. Ej, de skyder bare på lang afstand, mand. Jeg kan slet ikke se, hvor de er henne. Det er derfor bare løbe zigzag, og så flank dem helt med mig ud i den ene side der, sådan noget. Ej, død i luften. Sygt nok. Ja, okay. Ja. Max. Det var svært. Sindssygt, mand. Jeg finder bare en med det samme igen her. Ja, ja. Stav til Peder Kanin. Hvad? Stav til Peder Kanin. Hey, det er... Ja. Kanin. Kanin, det er da ikke et bogstav, er det? Jo, det tror jeg snart, det er ikke. Jeg tror, du skal i skole igen. Jeg tror nok, at du skal undervise mig så. Jamen, det vil jeg gerne. Det koster virkelig bare... skal vi rigtig bare ligge og møs? Jeg har næsten ikke engang råd til det. Nej. Så jeg var bare ekstra timer for at lære mig. Jeg er simpelthen for dum. Det er okay. Må man gerne. Kys mig penis, mand. What the fuck? Ja, hvad var det? Ja. En lille fin kys. Er vi tre i vores squad nu? Ja, det var vi også sidste runde. Vi har ham der monkey killer, sagde jeg. Han er bare med. Ja, han er bare med. Han ved bare, hvor det shit, det er godt. Det der de fede, de spiller. Ja, lad os starte der til højre der. Der sker ikke så meget lige nu, gør der det? Jeg er inde i spillet, er du ikke det? Nej. Hvad sker der for dig? Jeg er bare derude med launch. Nå. Jeg havde ellers trykket. Nå jo, nu er jeg inde. Kom, stå for. Det var da for mærkeligt. Vent på mig, man. Jeg skal lige travel to location. Ja, jeg venter på dig. Kan se, at du starter ind med en bil, ja. Ja, det var ikke dig. Det var ikke mig. Jo. Du er det bare, der starter en bil. Ej, ja, det er bare noget. Hvad sker der? Hvor skal vi hen? Vi skal herover. Og er der nogen herinde? Ja, der er der. Hey, vi. Han er lige herinde til højre. Han er der ikke nu. Han er løbet på første sal. Jeg hopper op og dæk mig. Ah! Ah! Fuck, man. Du er lort, man. Han er oppe på første sal. Ej, hvad sker der? Ja. Fik du ham? Nej. Var du henne? Er du død? Jeg er død, mand. Ja. What the fuck? Så hopper han bare og sprayer. Så døde jeg i en bil. Ja, det tror jeg. Og der er sådan en seng heroppe, vi kan starte på. Hvorhenne? Øverst til højre. Øverst til højre. Den kører nu. Og den starter lige ved siden af en kampvogn.
fuck sker der? Jeg kan kun spille med virkelig lav resolution, og jeg kan ikke se noget som helst. Er den så god, din computer? Ja, præcis. Jeg skød lige på et træ, fordi jeg troede, det var en fjende. Så kører det bare. Så god er grafikken. Ja. Og var det dig? Ja, det var dig. Ja, det er mig. Ja, ja, ja. Jeg fandt dig, mand. Skal vi høre på loftet, eller det hyggeligt? Ja, mand. Så vi bare heroppe og tager flade. Ja. Det var lige meget. Og der er nogen over ved 03 derovre. Skal vi derovre, eller hvad? Så lige jeg tager den her, så går vi derovre. Har vi ikke taget den? Nej, vi har sgu ikke taget den. Der render mange rundt derovre, kan jeg se. Okay, vi har den nu. Hop bagpå. Ej, hvor er det grineren. Ej, det er... Fuck, det var lort, man. Ej, det var skidt. Hvor spawner vi henne? Jamen, jeg spawner derop til højre. Ja, okay. Men ikke øverst op, det er den anden øverste, jeg spawner med. Ja, de er lige ved siden af hinanden alligevel. Sådan. Der. Ja. Der er en cykel! Vi prøver at fandme igen, mand. Fedeless lord, man! Jeg vil ikke komme over og grine om det her. Åh, der er spændt! Der er en dernede ved jorden ned, man! Hvor er jeg? Nej, jeg døde. Ej, shit, det døde også, mand! Perfekt, det døde også. Du skal ikke hoppe af, mand. Du var lige ved at komme over. Du var lige ved at gå godt. Ja. Nå, lad os starte dernede ved 03. Ej, jeg har startet nu. Nå, hvor starter du henne? Jeg er i gang med at samle mit gevær op. Okay. Så er det bare for sent. Ej, nu er de ved at tage etteren igen. Og de er mange. Ja, du er derovre, ja. What the fuck? Jeg kan sidde der. Ej, hvor er det lort, mand. Jeg headshotted en. Jeg er meget stolt. Og nu er der, jeg kommer op til dig. Jeg bare så, der er lige ude på marketen der, hvor du er. Der er lige ind forbi, så til venstre for dig. Om bag den der høstak der, tæt på der. Jeg kan ikke se ham. Nå, okay. Så er han nok ikke der. Jeg dør lige om lidt. Jeg kommer aldrig, der går. Okay, jeg kommer op til dig. Hvor er du henne? Ja, altså, jeg lige startede hernede, mand. Ja, lige her, mand. Hvorfor kan jeg ikke styre den? Fordi de er locked. Der er vist nogen, der køber dem og sådan noget. Og så er det sådan, så vil de ikke have andre spillere, skal jeg bruge dem. Nå. No. Stormer bare huset igen. Der er nogen heroppe på første sal. De kom bagfra. Og så døde jeg. Var han ovenpå? Ja, det ved jeg ikke. Der røg de granater på en eller anden måde. Nå.
Ah, det tager lang tid at respawn. Ja, virkelig. Man skal travel destination eller sådan noget. Ja. Jeg har fået maskingevær. Og det ved jeg nu. Hvad? Hvad sker der? Jeg skal simpelthen komme op til dig. Hvad fanden går vi efter? Jeg har lige taget mig med til teateren. Jeg er ligeglad. Vil du bare blive der så? Jeg bliver der. Ja, okay. Den bedste måde at hoppe af en cykel på, det er med rullefald. Shit, der døde jeg heavily. Fanden med krig, hva'? Det skal jeg lige nu for. Så her er jeg ved at være oppe ved 2-0-2. What? Og den har vi fået. Jeg blev kørt ned. Skål. Og vi er ved at have den. Okay, hvad er det næste, vi skal have, så? Nå, vi har alle sammen lige nu. Jamen, jeg forstår ikke helt, hvordan det fungerer, jeg tror, vi er stadig i gang med at tage træerne. Ja, jeg har træerne, jeg er i gang med at blive tørre. Jeg tror, at jeg er den eneste, der er. Jeg kommer derned. Hvis der er en, der skyder fuldstændig sindssygt, så er det mig. Jeg har fundet en cykel. Be there in no time. Og der er en, der vil med bagpå. Ja, nu tog de 0-1. Der var en, der nakkede mig. Nu vil vi hellere tage den tilbage. Ej, han er stor og lidt slået, ham her. Ingen cykler. Fuck, jeg var heldig, det er sygt, jeg er, mand. Så blev jeg sgu nakket, mand. Ah, fuck. Ej. Hvad fanden laver du der midt ud af det hele, mand? Hvorfor kan vi ikke starte heroppe mere? Jeg skulle lige tænke. Jeg er sammen med Monkey Killer nu. Han er min nye squadmate. Så, og hvem er mig? Jamen du skal bare være en ordentlig teamplayer, mand. Jeg så det før. Ej,
jeg fik der. Nå, gjorde du det? Det kan du lige tro. Vil du kysse med mig? Nå. Ah, kom nu. Lollæg. Vi har med alle tre nu. Kan man ikke snakke? Du er ude at køre med folk, hva'? Ja. Jeg vil køre den anden tank. Der kommer en tank lige bag. Ej, man, jeg blev slået ihjel med en skovl. Fuck! En skovl? What? Lol, vi vinder nu. Er det på grund af dig? Ja, det er på udelukkende på grund af mig, vil jeg sige. Godt at høre. Det er en skid, mand. Ah, Max, mand. Så, bedste battle ever. Jeg har aldrig oplevet noget mere immersive end det her. Jeg har også fået squad upgrade points. Skal vi ikke have et andet squad navn? Jo, hvad hedder vi? Infantry squad. Det skal være meget godt, er det ikke det? Det er det ikke. Det er sådan lidt bland. Jo, lad os lige se her. Infantry squad. Jeg ved ikke, hvordan jeg ændrer det. Jeg kan ikke ændre det. Så, nu går vi til battle. Sådan. Skal vi snakke, er det et specielt emne, du gerne lige vil snakke om? Jeg ikke har flere cigaretter, jeg ved ikke, hvor jeg har lagt dem. Det er skrøjet, siger jeg til dig. Vil du have en møs? Nej, det er ikke. Er det ikke på din penis-chaus? Nej, jeg prøver lige at finde dem igen. Ja. Ja.
Hvad fanden siger han? Ah, fuck! What the fuck, Lars? Jeg fandt nogle smøger. Godt. Skulle lige ryge. Det er en stor bane, det her. Ja, virkelig. Er der ikke nogen biler? Og spawnet den bil, ja. Spawnet den bil. Hvor er der på cykler med den her bane? Nej, mand. Nej, jeg skal ikke. Jeg står der ved... Det skide dem, at de har bare sådan de der... fuldautomatiske. Men de er jo ret dårlige for lang afstand af. Går jeg ud fra. Er du inde i huset, Glenn? Nej, der står man ude foran os. Er du løbet derinde?
Ej. Jeg står lige ved indgangen, hvis du kommer derind. Der er ret mange. Jamen, ja, jeg skal lige have det. Du skal ikke løbe ind. Jeg er inde i huset nu. Åh, oh, shit, mand. Nå. Fuck, der var en granat. Men det kom ellers. Og han stod med en fuldautomatisk og bare hamrede løs over mig. Sådan. Ja. Og jeg starter lige her bag dig. Og der hopper nogen ned med faldskærmen, så der kommer mange af de... Jeg troede ikke, tror jeg nok. Ah, fuck, der kommer mange, mand. Hvorfor kan de bare hoppe ned med faldskærm lige ovenover os? Jeg ved det heller ikke. Det er da virkelig unfair. Nej. Okay. Headshot. Med en sturmgevær. Fuck, man, så mister vi det pis der. Nej. Det er døde. Jeg skriver ham der, at me after. Okay. Okay. Bare været mega gode venner med ham allerede. Ja, ja, men han er bare boss. Ja. Har du taget en cykel, Glenn? Nej, jeg har taget en lastbil. Åh. Oh. Der er en oppe i øverste huset der. Okay. Ja, du ved, i det der hul der i portalet. Jeg har ramt ham en gang, så han skal bare lige have få et skud, så han tog ud. Oha, nice. Hvordan? Så nu har vi den. Jeg rykker videre op. Hvor er de henne, mand? Ej. Ej, fuck, mand. Og jeg fik da nok et par stykker, mand. Ja, der er 15! Eller hvad? Ja, jeg har dræbt 15. What the fuck? Hvad skylder du så mig, fordi jeg har dræbt så mange? Jeg er lige bag dig. Okay. Hvordan kom en bil der? Ej, jeg rammer dårligt, mand. Det er helt vildt. Det er snyd, de starter lige bag os. Ja. Nå, nu er vi da med. Åh, men de er over det hele, når vi spawner der. Ja. Ja, jeg står der lige der ved dig. Okay.
Det er det fedeste. Vi skal finde en cykel. Kig bag os også. Der er masser af fjender dernede også. Åh, shit, man. Jeg fik dem ind i hovedet dernede fra. Og du fik ham? Ja, man. Åh, shit, der kommer en på motorcykel der. Ja, så godt stoppe han, eller hvad? Nej, han kørte videre rundt til venstre op i skoven. Penetrated armor, og det var hans motion. Okay, jeg løber ned mod bygningen. Og du er allerede dernede. Jeg er allerede dernede. Ja, jeg tror, at vi snipede efter det. Der var en anden hold i hvert fald. Ej, der var han sgu! Kan du godt lide... kan du godt lide mænd? Det sagde som et ja. Ja, alt hvad? Er du godt lide mænd? Ja. Ej, men der står en op i, hvad hedder det, i skovkanten op til højre for bygningen. Ja. Kan du gå op og nakke ham, så jeg ikke behøver at tænke på ham mere? Til højre for bygningen, altså B3 eller hvad? Ja. Kan du prøve? Jeg tror, jeg er done efter det her spil engang. Ja, sådan her også. vi kan se vores stream bagefter, og så lave kommentatorspor på. Ej, det tror jeg sgu lige bare. Du bare går all in. All in på den her. Jeg tror bare, jeg vil tage den ned på YouTube igen, den her video. Ja. Næste gang må du være 1,6, vi prøver. Ja. Ready Reds. Ja. Så nogen, der spiller på dem endnu. Det er der. Jeg har været derinde. Ah, nice. Ja, lad os gøre det, mand. Der er en sniper eller andet sted. Åh, shit. Der er mange derinde i midten. Der er ikke velærbygningen der. Han prøvede at slå mig ihjel med en skov, ham der. Jeg fik ham. Monkey killer has left the game. Hvad? Monkey killer, han har lige ved game. Jeg tror, vi har fundet en invite af ham, eller hvad? Det kunne være. Er du glad så? Nej. Du kunne ikke være mere ligeglad med monkey killer. Nej, præcis. Får du dræbt nogen egentlig? Nej, overhovedet ikke, mand. Prøver du? Ja. Ej, mand, de er ej, totalt jeg lige ved at dræbe en der. I skoven deroppe, ja. Så vi prøver at løbe venstre rundt. Ej, hvor er der lang tid tilbage i det her spil, mand. Lang tid er der, mand. Jeg gider ikke mere, Glenn. Jeg gider ikke mere. Vi kan bare lige stoppe nu, ja. Hvad siger du? Vi stopper bare, så. Vi stopper.
Jeg quitter. Ja.